Ja, hvad så? Køren? Ja. Ja, daddy! Okay, jeg er helt fucking brændet. Jeg er smadret, mand. Hvad? Starter dagen. Vi er simpelthen på tur, jeg er kommet ud med min helt nye film, Team Albert. Okay, jeg får lige solmask. Du er sød. Ja. Og du vil have, at vi skal droppe vores studentereksamen. Stjerne. Lønslag. Vi på. Sådan. Luk i døren, piger. Jeg lukker lige døren, piger. Lige nu er vi på tur med min film Team Albert Tour. Det her er sindssygt. Vi kommer ud til de her byer. Det her, det er sindssygt, mand. Så derfor sender vi lige en emoji. Fuck! Jeg sender dig en emoji, Laura. Og prøv lige at kigge, det er Dorne, vores tour manager. Prøv lige at høre, hvor sej vores tour manager dame er. Prøv lige. Jeezy! Jeezy, what a dog! Hvorfor har du Jeezy på, Dorne? Fordi jeg skulle have sko på. Dårligt, ikke? Altså, det har jeg sagt. Jeg skulle have en tour manager, der har Jesus, ikke? Jeg ved ikke, jeg siger det forkert, når man skal sige Jesus. Men jeg kan godt lide at sige Jesus. Er det rigtigt, Magnus? Det er rigtigt. Jeg er også. Ja? Ja. Så sig noget, Magnus. Hvad skal jeg så sige? Vi er på tur. Det er crazy. Det er lækkert. Læg lige en emoji, Laura. Giv den kærlighed. Var det lækkert? Godt nok værd til, at man ikke har solbriller på. Jeg synes, du er rigtig sød. Nåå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  Men jeg har en til dig. Hvorfor ikke det? Ja, der var ikke mere varme på strygejernet. Jeg havde bare håbet, at du måske bare havde det på samme måde som mig. Nej, men det... Nej. Markus, hvorfor du tager ham her med? Hvem er han? Jeg synes, det kunne være fedt at have en ekstra med på turen. Men aftaler vi ikke, du skulle være 5 minutter siden? Hvad? Hvorfor kommer du først nu? Du kommer for sent, jo. Vi har jo haft en helt presset dag i går. Hvor var du i går? Hvor var du henne? Hvorfor er du her først nu? Var du i Tyskland? Ja. Nå, du skrev først i Tyskland. Det her. Det er Team Albert Turbus! Og vi giver lige en rundtur i den senere. Den er crazy. Der, Magnus, du skal ikke filme der, okay? Ikke filme. Okay. Du skal ikke fucking filme det. Nej, vi... Fuck. Pia, hvad laver Pia det her, hva'? De taler lidt. Må jeg være med til det? Helst ikke, fordi du skygger. Du står bare herovre. For fucking bronzer! Det er dejligt vejr, og ved hvorfor det er dejligt vejr? Det er fordi Daddy D, han lige har haft birthday. Fødselsdag. Og Magnus, hvad fik jeg ikke af dig? Du har ikke fået noget endnu, jo. Jeg har ventet med at give dig noget. Du har sgu noget til. Ja. Det er crazy. Hvad? Der er rigtig mange mennesker derinde. Jamen, hvor er det, vi er lige nu, Dorte? Vi er i Viborg. Jeezy. Bentes biograf. Hej, Bente. Hej. Er det backstage? I hvert fald, vi skal ud og vise vores film nu i Viborg. De bliver mega, mega nice. Er der mange mennesker derude, Bente? Ja, det synes jeg. Det er de tre, der så venter. Bente sagde sgu da, der var mange. Men det der også. Og det er sygt nice, alle jer, der har været inde og se filmen. I skal bare blive ved med at sende mig snaps, Instagrams og sådan noget. Det er sygt nice. Er det rigtig mange? Det er sygt nice. Bliv ved med det. Er det alle de mennesker, der er her? Skal der? De glæder sig til at se jer. I skal ind og se filmen. Nej, jeg har bare nogle børn. Vi skal ind og se filmen. I skal ind og se filmen. Fedt, mand. Hej. Er I klar til at se filmen? Ja. Yeah. Er du klar til at se filmen? Nej. De skal ind og se Peter Plys og... Så er sgu der gang i. Der er der rigtig mange. Hey, det er så mange mennesker. Det er så film. Okay, mand, det er bare mennesker nu. Hej. I skal ind og se verdens bedste film, er vi? Ja, mand. Abonner. Ja. Abonner på hvem? Dig. Ind og abonner. Så er vi biff, mand. Nej, vi skal bare have 200 billetter til det. Det er svært udsolgt. Jeg er kæmpe fan. Kald du mig Anton? Nå, Anton. Tror du lige, at var Anton? Ja. Yeah. Jeg elsker faktisk kun. Så du tager det med? Købt 2 til dig. Og hvad er det? Ej, Markus! Er du givet mig fødselsdagsgave? Skal det. Du har været inde og se filmen 2 gange. Ja, den er fucking fed. I skal tage ind og se. 2 gange, mand! Det er det, jeg siger ind og se 2 gange, 3 gange, 4 gange. Rekorden ligger lige nu på, at der simpelthen er en mand i et farrum, der har set filmen 6 gange. Så hvis I kan slå den, så skal I ind og se filmen 6 gange? Ja. Markus, man er jo kun sej, hvis man er ligesom Dorte, ikke? Jeezy! Er det din egen? Ja, Nicolaj, han er. Ja, det var nej. Glæder til at se filmen, Pia? Ja. Ja. Pia, Dorte? Jeg har vand til dig. Dorte, hvis jeg vil have Jeezy, kan du også skaffe det? Nej. Kan du ikke? Nej. Glæder I jer? Ja. Der er jo 32 kyssescener i den. Der skal I lukke for øjnene. Lover I det? Ja. Hvad så? Hvem er det, du er? Jeg hedder Jacob. Er du Viborgs vlogger? Nej, jeg er ikke vlogger. Et almindelig gammeldags kamera. Du er Viborgs svar på Albert Dyrlund, er det ikke rigtigt? Jeg er morgendagens vlogger. Hvad er det? Måske begynder jeg at vlogge i fremtiden. Lad os bare zoome ud, så. Prøv at høre, du skal gå i gang med at vlogge. Lover du det, min ven? Tak. Skal du snart på Roskilde, du skal? Ja. Det er til dig. Ej, hvor fedt, mand. Er det mig, Markus? Ja. Jeg tegner også to. Hvad er det, du siger, min ven? Du har simpelthen fået en plakat. Det er simpelthen, fordi vi også kører en ting, at I kan gå ned i en YouTube-butik, og så kan I få en plakat. Det er bare at hoppe ned i en YouTube-butik, og så skal I simpelthen bare sige et nummer fra filmen, altså et sangnummer. Hej, alle kender mit navn. Hej, du. Tak. Vi har guldbryllup her i december. Nej. Vi starter med at se dig fra X-Factor, ikke? Men du savner Anton, ikke? Det gør jeg i hvert fald. Det er en flot biograf, du har, Bent. Vi er også tilfredse. Hej. Hej, hvor er det godt at se dig.
Det her film handler i hvert fald om mig. Det er en fiktiv film, der handler om mig. Der er både drama og kærlighed. Og jeg ved godt, før jeg har sagt, at jeg var kærester med Laura. Vil vi gerne sige, at det var fejl, der vi Laura, hun slog op i går. Jamen, jeg synes, det er en rigtig god og vigtig film, fordi den sætter fokus på det her med at følge sin drømme og huske at have sin familie og venner. Jamen, jeg spiller Ida, som er Alberts bedste veninde. Og kæreste. Jamen, jeg spiller Toke, Alberts bedste ven, og så kan man jo så selv udlede, om vi også er det i virkeligheden. Men det er vi ikke. Nej, det er også det. Nu afslører han det sig selv. Laura, jeg var nødt til at sige, at vi har slået op. Det var da dejligt. Hvorfor var det, du slog op med mig? Du kunne godt tænke, at vi har slået op, men vi har aldrig været kærester, Albert. Vi er gode venner, mig og Laura. Vi er desværre ikke kærester, så vi er bare rigtig gode, rigtig, rigtig gode venner, der sover på hotel sammen. Det er så godt. Hvorfor er det, du vil have et billede med Magnus? Min kæreste er Danmarks største clown-fan. Det er jo lille Bo fra Clownen. Det er det jo. Har du set hans i virkeligheden? Den er altså også... Ikke virkeligheden. Det skal også lidt upassende lige her. Det er jo rigtigt, du har en lille en i virkeligheden. Ja, jeg behøver ikke komme ud med, at jeg har en lille. Det behøver du ikke klippe med. Vi kan jo bare lave sådan et eller andet med, at den ikke er så lille, kan vi ikke? Nej. Prøv at de har castet Markus, fordi han havde en lille pik. Jeg var ikke typecastet, okay? Jeg var ikke typecastet. Det var du jo. Du har kørt på det der lige siden vi mødtes, mand, at jeg var typecastet, okay? Det var du jo. Nå, i hvert fald, det her det er vores turbus. Det er Dorte, der kører. GG's mamma kalder vi hende. Film lige ned. Zoom. Vi har fandme bord, og så er jeg blevet degraderet til bagsædet. Du er blevet degraderet til dobbelt bags. Det er stilet, det der. Ja, så sidder I bare der og hygger. Det gør vi. Nej, Markus, vi sidder og hygger her. Ah! Hygger I der? Det gør vi da. Vi hygger ikke. Nu skal vi videre. Hvad skal vi nu? Jesus mamma, hvor er det, vi skal ind? Vi skal til Struer. Gucci bag! Dejlige, smukke Jylland. Flotte Jylland. Synes du virkelig, det er så flot? Du vlogger lige lidt, Laura. Hej, skal jeg bare vlogge mig selv? Så er det Team Albert Tour på sæt. Det er Dorte Struer, og det er der, vi bor. Ja. så vi alle sammen skal vlogge? Når man er med i Alberts vlog, alle får lov til at vlogge. Ved du hvad, du kan sige lige hvad fuck du vil. Albert? Lover du, klipper det med i video? Okay, Albert han er den største idiot, jeg overhovedet nogensinde har mødt. For det første, så porter han skider hele tiden. Han lugter fandme af lort. Han går og synger hele tiden. Han fucking lorte musik. Jeg gider ikke høre det fucking lort mere. Vi ses i Struer. Fuck dig, man. Får igen senere på hotellet. Stille, stille, stille. Nu står solen op. Vi får. Jeg elsker. Hej Albert, velkommen til Struer. Tak for det. Så velkommen til Struer, der er gang. Der er mega mange mennesker her i Struer, ikke? Ja. Nu går du ud, der er en balkon herude. Skal du ud, og så lader du dronningen og står og vinker ned til dem, okay? Okay. Hvad? Hvad laver du? Er I klar til at se filmen? Ja! Yeah! Hvorfor skal jeg stå og se akkurat her? Vi spørger Markus om noget. Tror jeg ikke det. Jeg er 20 år. Hvor høj er du? 1,79 tror jeg. Wow, hvad sker der? Det var bare mig, der skulle stå og være ærgerhed. Er det et hjerte? Nu går jeg ud og viser publikum, hvad de virkelig vil have. De vil have kærlighed. Så er der kærlighed til folket. I er nødt til at huske at elske hinanden. For kærlighed kommer vi længe. Som en gammel mand engang sagde. Love is now. Ja. Yeah. Hej. Hej. Klar, er I klar til det? Ja, jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg tror, der er en anden vlog. Ej, jeg har sgu da ikke hørt noget, om vi skulle fjerne. Har du ikke hørt om det? TV2. Nå. No. Vi Struer, det er sindssygt. Jeg har aldrig været i Struer før. Er I klar til at se filmen, drenge? Ja. Det. Han er en tøffelhelt. Vi har lavet den her. Ej, hvor er det sødt, mand. Fidget spinner, mand. Så har han noget at lave, ja. Er du vlogger, eller hvad? Nej. Ja. Synes I ikke, Markus er lidt akavet? Jo. Du er den bedste YouTuber. Dem, der siger, du er den bedste YouTuber. De siger det forkert, for du er den bedste YouTuber. Skal jeg have lyd på, så vi kan høre, hvad du siger? Yes. Kan høre, hvad jeg siger? Okay. Kom. Ej, det er lidt nøjeren, synes jeg, det der. Så vlogger vi til hans kanal. Jeg vil super gerne lave film, og jeg altid elsker at lave film, og det har lige været en drøm for mig, at jeg gerne vil lave film. Hvad er det, vi laver nu, venner? Vi får lige en pause. Er det godt at sidde ved siden af mig? Du er lige pludselig så stille og rolig. Du er så rar at være med selskab med. I kan bedre lide mig som papfigur. Vi tager den her med i bilen, ja. Albert. Hvad siger du, Markus? Jeg synes også, du er sød som papfigur. Lækkert Struer. Dejlig kaffe. Har du fået kaffe, eller hvad? Ja. Og nu kommer der lige 10 facts om Markus og hans kafferod. Kaffe om morgenen, det er godt. Skal du ud i en skov, lov på kaffe. Kaffe, du kan drikke den af super med eller uden mælk, fordi det kan jeg bedst lide, når klokken er over 12. Af kaffen, den skal du drikke hurtigt, men du skal drikke den langsomt, hvis den er lidt lunken.
Albert Dyrlund er nemlig intet mindre end en dansk YouTube-stjerne. Det er rigtigt, Laura. Tak fordi du siger det, mand. Det er avisen. Hvad læser du? Det store. Skrevet om os? Ja, de har skrevet det om os. Har de skrevet om Markus? Har de skrevet om mig? Holdet består for uden Albert Dyrlund af en række unge talenter. Markus Jes Petersen, der var med i klovnfilmene. Du er et ung talent for fanden, Markus. Ja, sgu da. Hej. Er det løgn, det? Første gang, jeg møder en YouTuber. Jeg har set din film, den er meget god. Når du har set den? Ja. Jamen, så er det Randers. Markus, så er vi kommet til Holstebro Biograf. Okay. Holstebro, jeg skal binde min sko. Det skinner koldt. Skal vi ind og have en tattoo eller hvad? Jeg har allerede en tattoo. Må jeg se? Må jeg se? Har du Pluto på dit ben? Ja. Markus, han elsker Pluto. Det gør han nemlig. Hej! Der kommer mange mennesker, det er dig, Lina, til i filmen. Du er god. Hvad er det, du siger? Jeg vil rigtig gerne røre dit hår. Det er nogen strøm af at møde mig, andre strøm, det er at røre mit hår. Jeg har faktisk en fan som min lillebror. Hvad? Har du en fan som min lillebror? Hvorfor ikke mig? Det ved jeg ikke. Så du kan bedre lide Basu? Ja. Fuck, sker der, mand? Hvad laver du, bærer, mand? Hvad hedder du? Albert. Fedt, mand. Det er mini-Albert. Hvor gammel er du? Check. Vil lige prøve min hat? Fedt, mand. Så det er mini-Albert. Skriver vi autografer? Jeg lige på en autograf. Ja, vi elsker dig. Maus. Hold kæft, hvor var det dejligt. Få ned. Jeg får det dig, mig. Det er rævefar. Jeg holder. Og dit anus. Kunne det ikke også være mig, der var rævefar? Så mus, kan du se, hvor vi er? Vi skal have frokost. Og hvad for stjernet? Frokost. Vi får mærken. Porten åbnes til den gyldne måge. Ja, ja. Hvad skal Yeezy mamma have? Hvad så? Hvor er min McDaddy? Kan man få McDaddy? Man kan godt få McDaddy. Man kan få McBrunsvier. McBrunsvier? Ja. Det er løgn. Hvor er min McDaddy? Jeg skal have min McDaddy. Jeg er nummer 3 her. I har McDaddy på menukortet? Det tror jeg ikke, vi har. McDaddy? Nej. Men det skal I have. Det kan godt være. Det er lidt McBrunsvier. Får man sin McBrunsvier? Ja, ja. Jeg har fået en McBrunsvier. Jeg fik slet ikke. De havde ikke McDaddy, men de har fået en McBrunsvier på kortet. Kan I smage mig? Hvad giver du den? For en skage fra ægte tykke giver jeg den 8. Jeg skal ikke smage en McBrunsvier. Nej, tak. Ja, wow. Ja, tag den, det er jeres. Hvad siger søs? Er hun single? Mm. Kom, Leila en mouse. Leila. Hvad så? Vil du have din brunsvier tilbage? Jeg lånte den bare ud. Mere end det? Ja. Hvad fanden gør vi? Ja. Jeg skylder mig en brunsvier. Bro, altså jeg kan ikke gøre noget, mand. Vi har spist nu. Jeg spiser bare pomfritter med McFlurry. Altså Albert, det ser ud som om, de har givet os endnu flere brunsviger ved. Hashtag McBrunsvier. Hvor er det, Mars? Vi er kommet til Herning. Hvad hedder du? Jeg er Peter. Og ud. Crazy. Få ned en ny en, jeg hellere vil kramme. Er du så bond, babe? Nu kommer der en meget vild kamp, se med mig, Mars. Nej. Hvorfor skal man være clown herinde? Det er fordi, vi er i gang med et lille projekt her. Det lyder fandme weird. Hej. Fordi folk ved, at de skal ind i en sal og være stille, så er det altid sådan her. Hej. Hej, er I fra Herning? Ja. Yeah. Du vil gerne have et billede med Markus alene? Jo. Kom. Også Markus. Ja. Hvad betyder Markus for dig? Ja, Markus han betyder alt. Pia, hvad synes I om Markus? Han er sød. Du får lige et billede med Markus. Hvad synes du om Markus? Hvordan ved du, at Markus er så sød? Kunne du godt finde på at være kæreste med Markus? Nej. Nå. Hvorfor tror du, Markus godt kan lide dig? Det har han lige sagt, han godt kan. Markus har lige fortalt mig, at han synes, at I ser rigtig sød ud. Hvordan har I det med det? Hvad tror I, Markus har inde i sine lommer? Hvad er jeres personlige forhold til Markus? Så er vi i gang med at skrive autografer. Skal vi autografer? Og Pia, hvad synes I om Markus? Mig og Markus er gode venner. Nå, okay. Jeg glæder jer til filmen! Yeah! Jeg glæder mig til at se den. Ja, okay. Vi kommer til Silkeborg nu. Og der skal vi biografen. Vi er rigtig trætte. Det er også hårdt, det er hårdt. Og prøv at vi vil bare sige tak, fordi der er så mange af jer dejlige mennesker, der har været inde og se filmen. Det er virkelig, virkelig nice, synes I ikke også det? Jo, det er rigtig så dejligt. Nice. Tusind så tak. Så dejligt. Og tak fordi alle jeg kan lide, når I lægger ud, og det er nice, mand, og det er fedt. Og bliv ved med at hoppe ind og se den, måske se den 2 gange, hvis I vil det. Fordi så kan det være, at der kommer en 2'er, og det vil vi gerne. Er vi enige? Jo, det vil vi da gerne. Det knokler videre, så det er fedt, mand. Det er nice. Vi kan jo prøve at slå ham dreng der, der har set Team Albert 5 gange. 6 gange, mand. 6 gange. Og det var en mand, og det var i Farum. Det kan de. Fuck, hvor er det flot med solen her. Hej. Hej, Silkeborg. Hej, Silkeborg. Men prøv at høre her. Vi slutter simpelthen vloggen for i dag. Det har været en sindssyg tur. Husk at hoppe ind og se filmen, så vil vi blive så, så glade. Det har været så nice at lave filmen og været på tur og sådan noget. Det vil vi gerne lave mere af. Så også hvis der er instruktør derude eller producers eller et eller andet, så skriv, fordi det er det, de her vil gerne lave film. Og det vil Markus også. Jeg vil rigtig gerne lave film. Så tusind tak for det, som er. Og så husk at hoppe ind og se filmen. Følg mig på Instagram. Albert Dyrlund. Markus. Markus_JP. Cool. Vi ses. Hey! Yeah.
core, but I'm the runner.